Nu. Den skal stryges lidt. Ja, eller frem og tilbage, ja. Den er med at samle kræfter. Og så lige op med hovedet. Den er tæt på. Den er ikke klar endnu. Det er den ikke. Ja, nej, det tager bare stille rundt. Altså, jeg vil være klar. Er du det? Sæft nu, for hovedet lidt op i overfladen. Hå. Ja, den der kommer en liste. Skal lige have det sidste. Sådan. Kom så. Kom så. Jeg vil ikke slippe den endnu, det ved jeg. Nej, den skal selv tage spray. Den skal selv sprøjte. Ja. Lød skært. Det er en ligeglad, man skal selv i gang med vandet. Lorte ærme. 4% på, 4% på strømmen. Nu må man godt tage sig sammen, hvis vi skal have det hele med. Kom så. Vejet 10 kilo. Den er ikke klar endnu. Hvorfor er den ikke det? Michael. Den kommer så lige om lidt. Fordi den har fået meget luft indenbords. Tag den anden hånd, se om du kan stryge den lidt over ryggen. Det er en god ting over ryggen, ja, sådan der. Og så frem og tilbage lidt. Nå, nu bruger jeg nok. Er du klar? Er du det? Ja, det var jeg. Sådan!